Vi har bygget en CCD-sonde, som kan måle nogle CCD-profiler igennem vandlagen, som kan bære sig en drone. Det gør, at forskerne kan få mulighed for at måle nogle steder, som de ikke kunne før, med de instrumenter, de har, som lige i øjeblikket kører på et spil fra en båd. Så den sonde, vi har lavet, den er fuldstændig autonom og kan dermed selv tage de beslutninger, der skal til for at lave de her profiler. For vi har ikke nogen kontakt med den, så snart den rammer vandoverfladen, og så står den selv for at komme op igen. Hele ideen med, at vi flyver den ind med en drone, det er simpelthen fordi de her gletsjerfronter, de er rigtig farlige at komme tæt på, fordi isen den tit knækker af. Og hvis der så sker noget derinde, jamen så er det noget udstyr, der går tabt. Så formålet er simpelthen, at vi skal være i sikkerhed, når vi laver de her målinger. Altså vi startede med at lave noget indledende arbejde for 1,5 år siden, og så har vi lavet et halvt års bachelorprojekt på det og arbejdet et halvt år mere. Så cirka 1,5 år har vi sådan haft det her projekt på tegnebrættet. Der er mange forskellige krav, det er der virkelig, til det her udstyr. Det er jo rigtig koldt vand, og det er noget hårdt tryk. Vi vil gerne omkring de 200 meters dybde. Vi vil rigtig gerne måle saltindhold, så vi måler konduktiviteten, altså ledevnen i vandet, og så måler vi dybden, og vi måler temperaturen. Mange af de løsninger, som vi har været nødt til at bruge, har vi været nødt til at finde på selv, fordi at vi skal flyve det ind med en drone, så vi har hele tiden skulle finde en løsning, som er rigtig, rigtig let, men stadigvæk er pålidelig. Så skal det selvfølgelig gerne være billigt, for at det er attraktivt for forskerne at bruge. Og de 3 krav, de hiver i hver sin retning. Så prisen for det udstyr, vi har udviklet, er cirka en 10. del af prisen for noget lignende udstyr, vi har med på toppen her. Lige i øjeblikket kører på et spil fra en båd. Men det har været fedt, at vi har kunnet tage og lave tests af vores udstyr i små skridt og tjekke de forskellige enkelte komponenter, før vi har sat det hele sammen og gået for den store test. Jeg vil sige, at vi er super glade. Jeg synes, at sonden den har vist, den kan det, vi har designet den til. Der er et håb, at den her teknologi ligesom kan blive skubbet lidt fremad, og vi kan komme tættere på, at forskerne kan bruge den her slags sonder til at lave nogle målinger steder, hvor de ikke har brug før, og dermed at skubbe alt, hvad man ved om det arktiske miljø og alle mulige andre steder, skubbe det lidt fremad.